taget fat på den første køretursdag i Indien. Vi har kørt en 6 timer, der har været en tur med bykørsel. Gud bedre, det lærer man ret hurtigt. Det er man nødt til, ellers så dør man. Der har været en tur på bjergkørsel, vi har kørt landområder, vi har kørt let erhverv. Min hestedag var den her gamle. Det er Royal Enfields gamle svar på en chopper. Det hedder en Thunderbird. Det her er den lille af den, 3,5. Den har kørt i alt i dag. Vi er oppe i cirka 1500 meters højde. Den har klaret alt med bravur. Ligegyldigt hvad vi har budt den, så har den taget det hele. Der er ikke så meget i sådan en her. Den er fuldstændig ligesom de gamle klassikere med motoren. Det her var en 3,5. I stedet for den 500, der var på de gamle. De andre drenge, det kan godt... Paul, du kan lige prøve at tage Interceptor'erne, eller undskyld, Himalayerne der. Det er jo sådan noget moderne pis, ikke? Det er jo kun de seje, de kører på de gamle cykler. Paul han kørt på Royal Enfielden herovre. Den gamle Classic, som også er med karburator. Han er ikke så erfaren, og han er også indre, så han skulle have ABS på. Så det kunne ikke være anderledes. Men det er det, vi har tilbagelagt en del kilometer på i dag. Nu er vi havnet op midt på et bjerg, og i morgen går det videre. Jeg prøver at lave en ny video i morgen. Det er helt vildt. Det er fandme fedt. I South Africa or New Zealand. Match. That's where we're driving over there now? Ja. Jeg tror, det er templet, det derovre. Dalai Lamas tilflugtssted her. Der har han sit eget lille område. Der er lidt vej ned, når man kigger ned af siderne her. De er stejle, og de fortsætter bare. Det er helt sindssygt. Nå, god Paul, du er lidt forpustet, synes jeg. Jeg tror, jeg ser det her stønne. Ja. Jeg gik stille og roligt op. Du løb alt, hvad du kunne. Ja. Og lige kom forbi. Det passer ikke. Du er pisse forpustet. Du står bare og holder igen. Det var hårdt at løbe op. Man kan godt mærke, at der ikke er så meget ild heroppe. Det er forklaringen. Det er derfor. Det er ikke vores dårlige kondi. Simpelthen mangel på ild, når man er så højt op. Og bare lige for sikkerheds skyld. Det var Thomas, der vandt racen. Drenge, så tager jeg lige billedet af jer. Det er super. Fra balkonen. Det er mig, når håret er mest fucked up. Altså, ja, men det er det altid. Har du nogensinde været pæn? Det har jeg faktisk. Ja, jeg har også det hemmeligt ved de gamle dage, for at spille løg. Du har som sagt nogle få sekunder til at bestemme, om du lærer at flyve. Det her er jeg så glad for, så jeg har lige stået i det gyldne stop. Ja. Jeg ved ikke rigtigt, hvad den hedder. Hedder den Kulu eller Annapurna, eller hvad fanden hedder den? Det er nok Kulu, eller... Der var lå et restaurant, der hedder Annapurna i hvert fald, så jeg tænker, om det...
Så er vi kommet i 3000 meters højde. Hvis I kigger, det hedder Atal. Der er en tunnel bagved. Der er 8 km lang. Jeg prøver at se bjergtoppen op bagved. Fed tur. Vi står her med Nili ved siden af floden og venter på, at der kommer penge til chaufføren, fordi vi har kørt for langt, og han vil ikke låne penge også til brændstof. Floden her ser pæn og fredelig ud, men der har været monsun, den har revet broer og veje væk på flere kilometer strækninger, vi har kørt ved. Det har været voldsomt. Vi har bare ikke haft tid til at stoppe filmen før vores vej. Det viser naturens kræfter. Det er voldsomt. Så kom vi ud til lille fiskedambro. Ikke lille, kæmpestort. Det her er floden, der går ved siden af den samme, jeg havde billeder af før. Så herover der er der dambro. Det sjove ved det er, at der er ikke nogen private, der får lov at lave dambro her, for det er der penge i, så det er staten, der laver det. Det er dem, der har dambro. Med hensyn til affald, tror jeg, at det her det er nok det pæneste sted, vi har været indtil nu. I kan se, hvor lidt affald, der ligger her i floden. Alle andre steder, der bliver bare smidt affald alle vejen. Jeg har ikke set en bil, der ikke kommer en sort lakrids ud af udstødningen på. Måske vores miljøpolitik i Europa er en lille smule forfejlet i forhold til det her. Vi har lige kørt et stykke vej, efter at være kommet ned fra bjerget. Deres monsunsæson har gjort det, at vejen er revet over indtil flere steder nu. Så vi har måttet køre på grus og sten, og det er ret vildt, for der kommer nok tusindvis af mennesker i løbet af sådan en dag, der, som alle sammen skal kæmpe sig ned over grus og sten og alt muligt. Så har GoPaul igen sørget for en lille vejsidebæk, så vi skal ud og smage ved. Den her gang en lidt majs. Op ved den tunnel, vi lige har været ved, fik vi en mand, der kom med en spand med grøntsager, rystede det sammen med nogle bønner med hånden, hældte et limesaft ud over, og GoPaul fik os alle sammen til at smage det. Så det bliver fandme spændende nu, om det holder. Men nu må vi se. Virkelig fed vej op til den her tunnel, op i 3000 meters højde. Serpentinerveje hele vejen. I kan få et lille eksempel på det. Virkelig gode veje, faktisk. Ikke så meget trafik. Ikke så mange nærdødsoplevelser. Tak for det. Skal have lige så god samvittighed, eller ikke samvittighed, lige så god tålmodighed som ham her. Vi kørte lidt forkert. Vores kære følgebil er blevet fanget mellem et par lastbiler. Står vi og kigger lidt, venter lidt. Det er livet i Indien. De kommer kraftedeme nu, så skal vi nok se at få fingeren ud. Cirka 1000 km er det blevet til indtil nu på min Thunderbird, min højt elskede Royal Enfield Chopper. Har fået et helt forhold til det under den tur her. Vi er jo lige inde for at få lidt olie på, få smurt kæder og så videre. Det trænger det til. Og jeg må skulle sige, at Thunderbirden gav en lille smule op. Inden vi tog afsted, tjekkede jeg den lige igennem for slup i lejer og så videre. Der var en lille smule i bagslaget.
Så efter de her små 1000 kilometer, der er så meget slup i, at kæden dårligt kan hænge på længere. Så nu er vi inde i det lokale Royal Enfield Lovers værksted. Det er ikke en autoriseret Royal Enfield, men åbenbart Lovers. Så nu har den unge mand i gang med at skulle skifte bagslejer i midthjul. Det er lidt underligt at stå og kigge på, men det er sådan der. Vi har været op, ned, rundt, hen, rundt, op, igen, ned. Serpentinerveje hele dagen. Vi har ikke lavet andet. Når man lige har vendt sig lidt til lidt slup i kronrøret, lidt slup i bagsvingeren på den der gamle Thunderbird, så vil jeg sige, så gik det egentlig okay med at tage alle svingene. Så er det altid ved spændende, hvad der venter sig rundt hjørnet, om der holder en bus der på vej ind i det, eller hvad det er. De kører ret tæt heroppe. Og de holder lige så meget på, som inde i Delhi. Bare op i bjerget. Fik vi at vide, at vi skulle ud og sove telt. Skal I se her. Det er vist det, man kalder glamping. Det er jo et telt, kan man sige. Men det, der hører til, de har selvfølgelig båret vores kufferter ned. Dem må man ikke røre sig af, så bliver det sgu ballade. Så er der lige... Der er, hvad der skal være. Der er fandme bygget toilet op med fliser og det hele. Og så har vi så ganske udmærket udsigt her. Med floden, der går dernede og bjergsiderne. Nu har vi kørt, jeg ved ikke hvor længe, af små gedestier. Vi har godt nok 2 Himalaya med, men på sådan en 3,5 der er det svært at køre så meget offroad. Men vi er lidt spændte på, vi har bare fået at vide, at vi skal have ged i aften. Men det ser sådan pænt vildt ud, det her. Så bliver vi ført ned igennem sådan en, jeg tror det er en æblelund eller et eller andet. Så lægger der kræfter med sådan en lille perle her med ned det hele. Tavligt sted, ikke? Der står GoPro. Det er ham, der har sørget for alt det her. Det er sgu så nok. Tak for det, GoPro. Var det til? Prøv at se her. Det her ligger altså midt op på et bjerg. Vi har kørt en lille dum gedesti hernede. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan man kan få byggematerialer heroppe og det ene og det andet. Vi har lige fået de fineste værelser. Lige oppe og se mit værelse her. Det er sat med høj kvalitet. Det er midt ude på landet, det her. Og så må man sige, at udsigten den er jo så også forfærdelig. Vi må leve med det. Sådan en lille smule posh skal det være. På den ene og den anden måde. De gør noget ud af det. Det må man sige. Jeg har lagt alt mit eget gamle bikerklunds derovre, der er fuldstændig støvet til. Gud, hvordan toilettet er her. Der er det skal være. Det er fint. Badeværelse, det må vi lige have med herude. Altså, det er sgu lidt imponerende stadigvæk.
Kom nu. Jeg trækker. खाली चाय Chai. Bare chai. Nå, de sidste par dage har jeg skiftet jern, våben, om I vil, kald det hvad I vil. Jeg rød over på en Classic. Jeg må sige, at Classic'en kontra Thunderbird-chopperen er noget helt andet. De her fjeder, der er på sædet, gør bare, at alle de her potholes, alle de her bjerge, vi har været igennem, hvor der ikke er veje, hvor det bare er grusstier med huller, jeg ved ikke hvad, der bliver den altså taget lidt bedre. Så ikke helt så ondt i røven, som man siger. De gør det sgu godt, de her. Det er næsten ligegyldigt, hvad du byder dem af stejle skråninger, vi skal op af. Selvfølgelig i første gear. Så trækker den bare op, den der lille skide motor. Den kan næsten køre op i tomgang. De er imponerende. Der er ingen tvivl om, at de 2 drenge på Himalajerne kører lidt hurtigere, når vi er ude i det rigtig grove, fordi de har affjedringen til det osv. Men de sidste 2 dages nye jern, spændende også lige at få prøvet dem ordentligt af. Nå Lea, det er sgu en anden form for grooming det her. Man kommer helt til at tænke på dig og få lidt kærlighed og noget, men det er nok ikke lige den form for kærlighed. Nå, en lille tur på det her lille abekloster. Gondoler, det kan jo altid være spændende i Indien. Det der er meget sjovt at se, det er, at de har taget sådan en Tata lastbil og lavet som nødhjælp til, hvis der er noget strøm, der går eller et eller andet, så kan de stadig få den til at køre. Det er faktisk hele lastbilen, der er intakt med speedometer og gearkasser, kobling og speeder. Og så har man ellers lavet et drev, hvor du så kobler den ind her over på elmotor. Det virker sikkert. Ja, kan I forestille jer, hvordan det er at være heroppe med højdeskræk? Men med et godt selskab. Ja, det er godt gå Poul, han sidder og holder mig af hånd. Nej, det var ikke ellers var den ikke gået. Men sikkert over view ud over halvdelen af Shimla, fordi det bjerg, vi lige har været oppe på, der fortsætter Shimla på den anden side. Det er altså en kæmpe by. Ja, jeg tænker, okay. Jo, der får man kæmpe. Jeg kan godt se, at kvaliteten er ikke det bedste her, men man får idéen. Kilde lidt i maven. Nå, så er der aflevering af scooterne her. Vi har kørt ca. 1400 km. De 1400 km, der har vi haft en gennemsnitsfart på omkring 29 km, så jeg kendt. Og de sidste trip her 32. Drenge, vi overlevede. Der var ingen af os, der skred i en kokasse i et sving og skulle komme hjem og fortælle, at man døde. Eller man skulle lære at flyve ud over en skrænt. At konen skulle få at vide, at man var død af at skride i en kokasse eller lignende. Eller blive kørt over en damptrummel, så skal man have så stor en kiste, det er også noget lort. Men de klarede det. Vi klarede det. Vi overlevede indtil nu. Hvis du havde kørt i en stor tyr, der stod i vejsen. Ja, så har det været sejre. Det havde det nemlig kendt, det er rigtigt. Det er meget sejere, end at være skrevet i en kokasse ud over en skrænt. Nå, men vi må have afleveret de cykler her, og så skal vi ud og... Så tager vi til Delhi og kigger lidt på det. Det her er... Taj Mahal er bygget som en kærlighedserklæring til en mogulsk kone. Han havde 3 koner. De er døde så alle sammen, så de har fået hver deres. På en eller anden måde. Og
så må det være gradueret efter, hvor godt han kunne lide dem, tænker jeg. Alle de små bygninger er arbejderbygninger fra i gamle dage til dem, der passede det her og det ene og det andet. Og blegfede danske turister er der mange af. Nå, drenge. Street food i Delhi er I trygge.